Jeg tager 9. klasse her på VUC Sønderjylland for at kunne følge med på teknisk skole, når jeg engang skal det. Det er nok godt det eneste, jeg nogensinde fik ros for i folkeskolen. Det var min skrift. Der har du ikke været i skole 3 uger. Nej, men jeg skrev pænt. Altså, sammen med det. Jeg gik ud i 7. klasse, 7. og 8. klasse og har arbejdet siden og vil egentlig gerne på teknisk skole i Silkeborg, derfor går jeg her på VUC Sønderjylland. Det er lige før, jeg glæder mig til at komme i skole hver dag. Jeg har sgu aldrig prøvet før. Jeg har sgu aldrig prøvet før. Jeg kunne sådan set godt gå direkte på teknisk skole, men jeg vil gerne kunne følge med de andre. Så jeg vil også gerne lære lidt, inden jeg tager på teknisk skole. Så det er hyggeligt sammen med de gamle. Det kan jeg godt lide at gå sammen med dem. Altså, selvfølgelig er det fint nok, at der er nogle unge engang imellem. Men jeg er glad for fleksibiliteten her på VUC, samvær med de mennesker, der er her. Det er rigtig hyggeligt, og det er rart at være her. Det er bare stille og roligt, og der er alle slags mennesker. Der er ikke kun unge mennesker, der er også ældre mennesker. Og alle mennesker kan godt sammen. Vi hjælper alle hinanden, og længere den ikke. Så er jeg kun 1/2 år her, kun fordi at jeg tilbage i folkeskolen. Jeg har jo været lidt i skole, jeg kan godt lidt, men jeg kan ikke huske en skid af det. Jeg bliver nødt til at have det genopfrisket igen nu ved. Og det gør jeg her på VUC. Det er pisse smart her, stille og roligt. Og jeg er færdig om et par måneder her på VUC, og så håber jeg lidt på, at det, jeg har lært her på VUC, kunne være en hjælpende hold til teknisk skole. Så jeg ikke behøver at sidde tilbage som den dumme dreng i klassen.